Så ved du, hvad du skal sige. Hvad vil du have, jeg skal sige? Opdatering. Jamen, opdatering fra i går. I går var hårdt. Det var en hård tur. Jeg har fået en vabel på størrelse med en Arctis på min lille tog. Og, men ellers synes jeg, at jeg tog det pænt. Så generelt hele turen. Det var mig, der var ovenpå. Det var der ingen tvivl om. Men i dag så tager vi en lidt lettere rute. Og der har vi jo sat et nyt mål, Mads Lykke. Det er, at vi enten skal se en elg eller overhælde nogle nordmænd. Og begge dele kan synes urealistisk. Men det skal nok ske på den ene måde eller den anden.